Kronprinsparet fik en forrygende modtagelse, da de besøgte Funabashi-skolen i Tokyo, hvor elever i alderen 5-7 år stod parate med smil og dannebrogsflag. Kronprins Frederik nåede at fortælle et par af eleverne om sine og Marys tvillinger i Danmark, inden han og kronprinsessen gik indenfor for at besøge et klasseværelse fyldt med lærervillige elever, som var midt i undervisningen. Der blev brugt Lego i undervisningen, og Mary og Frederik satte sig ned med eleverne og fik sat leg og læring i fokus. Inden afgang lærte kronprinsessen og kronprinsen deres nye venner på Funabashi-skolen at sige farvel på dansk. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.